Betaler du for meget for din rengøring? Mange ved ikke, hvad de betaler for, og ender ofte med at betale for meget. Hos CC Rengøring har du altid fuldt overblik over, hvad du som kunde betaler for. Vi har mere end 10 års erfaring med at levere serviceorienteret og kvalitetsbevidst rengøring til virksomheder, private og boligforeninger. Vi ved, at vores kunder er forskellige, og derfor tager vi udgangspunkt i din situation og dine ønsker og behov. Når vi klarer rengøringen, vil du altid møde vores motiverede og kvalitetsorienterede medarbejdere, hvad end vi gør rent på dit arbejde, i din forening eller i dit hjem. Vi glæder os til at møde dig.